Velkommen til Skjern Blindekirke. Ja, jeg har fået lov til at prædike i dag, og det er jeg super glad for. Jeg havde faktisk nogle tanker og idéer om, hvad vi skulle tale om i dag. Og så sagde Gud, at det kan du godt glemme alt om. Ja, fordi han sagde, at prøv at høre, det er jul. Og hvad du indtænker, så er det altså jul. Og det er det, vi skal snakke om. Og han sagde også til mig, at det andet, der du synes, der er så vigtigt, det var faktisk til dig, Peter. Så det skal du huske at gemme selv. Det er ikke alting, der er til andre, det vi får at vide. Nogle ting er også til os selv. Og så skal vi bevare det i hjertet. Yes. Det var lige sådan. Det var sådan. Ja, det var sådan en lille teaser. Så det var godt. Hvad skal vi tale om i dag? Vi skal tale om julen. Og det, der er specielt ved julen, det er, at det handler jo om Jesus. Og Tom, han sagde det også til at starte med, det handler om Jesus. Emma, eller Christoffer, han eller sagde det også, det handler om Jesus. Og nu skal lige se, hvad der er, jeg skrev ham på. Det største er at kende Jesus. Det var det, du snakkede om til at starte med, han har sagt sidste gang også. Det største, det er at kende Jesus. Altså, og julen, den kan så mange ting. Den kan både gode ting og dårlige ting. Den kan give os den her varme følelse, når vi er sammen med mennesker. Den kan også give os den her frustration, når vi skal være sammen med dem, vi ikke kan lide. Altså til juleaften for eksempel. Den kan også give den her frustration af, jeg har ikke råd til penge, eller jeg har ikke råd til gaverne. Det kan også være, at du bliver velsignet i juletiden med at få lidt ekstra penge, fordi du arbejder ekstra. Julen kan også det, at, som jeg lige er inde på, at den kan noget med følelser. Hvor vi bliver mindet om, at vi skal noget for andre mennesker. Vi kan ikke bare nøjes med os selv. Den kan også give dig den her følelse af, at du er helt alene. Og det er jo heller ikke fedt. Julen, den kan alle de der ting, hvor... Julen, den får det bedste frem i os, og det værste frem i os på samme tid ved juletid. Og det kan være meget frustrerende, men det er også vildt godt, fordi... Det er jo der, hvor vi er mennesker. Det er jo der, hvor vi kommer i nærheden af vores følelser og lærer hinanden at kende og lærer os selv at kende. Og der er også bare flere mørke dage om vinteren. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det. Og der, hvor der er mørke dage, der er jeg bange for at sige, der er altså flere mørke tanker. Og det skal vi passe lidt på med. Ja. Jeg vil lige læse for Bibelen lige om lidt. Jeg vil bare lige sætte op, at julen, den kan mange ting. Og det handler om, vi skal ind til, det er Jesus. Og det er det, vi skal snakke om i dag. Og derfor vil jeg selvfølgelig også, eller selvfølgelig, jeg vil starte med at læse juleevangeliet. Og jeg læser fra Lukas evangeliet 2 og frem lige et stykke. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folkeafstemning i hele verden. Det var den første folkeafstemning, mens Quirinius var statholder i Syrien, og alle drog hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Så stopper jeg lige her med sammen alligevel. Der er lige lidt. Julen, den ligger også op til, at vi skal mange ting. Der er nogle ting, det kan vi ikke undgå, og nogle ting, det skal vi også. Der er ting, vi skal. Og det kommer det også til her. Der er noget, de skal. De skal lade sig indskrive, og de drog hen til sin by. Og der er nogle ting her i livet, som du er nødt til at komme igennem. Og der er nogle ting, du kan komme udenom. Det er ligesom vej, du kører på. Nogle ting kan du køre udenom, men nogle ting skal du igennem. Også Josef drog op til byen Nazaret i Galilea til Judæa, til Davids by, som hed Bethlehem, fordi han var Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde, og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. Og det har jo nok heller ikke været en nem tid, når man ikke kan få lov til at være der, hvor man gerne vil, men må lade sig til tåls med noget andet, eller få det bedste ud af de forhold, man er under, kan man sige. I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres hår. Der stod Herrens engle for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke, se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus Herren.
Og det der er tegnet, de får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybe, og med et var der sammen med englene en himmelsk hæreskare, som lovpriste Gud og sang, ære være Gud det i det højeste, og på jorden fred til mennesker med Guds velbehag. Og da englene havde forladt dem og var vendt tilbage til himlen, sagde hyrnerne til hinanden, lad os gå ind til Bethlehem og se om det, der er sket, og se om det, som er sket, og som Herren har forkyndt os. De skyndte sig derhen og fandt Maria og Josef sammen med barnet, som lå i kryben. Da de havde set det, fortalte de, hvad der var blevet sagt til alle dem om dette barn. Og alle, der hørte det, undrede sig over, hvad hyrderne fortalte dem. Men Maria gemte alle disse ord i sit hjerte og grundede over dem. Så vendte hyrderne tilbage og priste og lovede Gud for alt, hvad de havde hørt og set, sådan som det var blevet sagt til dem. De 8 dage var gået, og han skulle omskæres. Og han skulle omskæres. Fik han navnet Jesus, som blev kaldt af englen, før han blev undfanget i moderens liv. Og det var så juleevangeliet. Og jeg tænker, som jeg var inde på før, den her rejse, de tager på, alle de ting, de skal igennem her til at starte med, der er nogle ting, de ikke kan komme udenom. Gud, han har ligesom forud bestemt, at hun skal føde barn, der hedder Jesus. De skal afsted på den her rejse, og han skal lade sig indskrive. Alle de ting her, det ligger lige foran dem. Og nogle gange, som Christoffer var inde på, så kan man godt have lyst til at lægge sig ned og skrige lidt, fordi man har lyst til at give op. Man bliver lidt udfordret, både på tro og på ting og sager. Og jeg tror, at tror jeg heller ikke, det var det, de lige havde planlagt, at lade sig indskrive der. Det er faktisk den første indskrivning her, står der under Quirinius. Og de tog jeg bare afsted. Og jeg tror, at nogle gange så har vi den der følelse også selv. Og jeg har selv lige haft den lige for nylig. Her for 14 dage siden, hvor jeg lå inde på sofaen, og jeg var lidt træt af mit arbejde. Jeg har kørt sådan en elhund ude på arbejde. Jeg ved ikke, hvor mange ved, hvad en elhund det er. Men det er sådan en lille stabler, der kan være en palle på, og så kan man køre på den ret hurtigt faktisk. Og der har jeg kørt ind i benen på en reol, så den var bøjet ned i bunden. Og inden det hele lidt ligesom kollapsede, så var man nødt til at pille alle de her paller ned på begge sider. Så det var en 20 paller, der skulle ned og flyttes andet sted hen. Og som ny, der var det jo ikke lige min bedste gerning, kan man sige. Og så har der også været mange andre fejl, når man er ny i arbejde. Og de så siger, prøv at vi har ekstra mange fejl i juletiden på grund af alle de nye. Jamen, det er mig. Og så får man den her form nogle gange, du har lavet det her, du har lavet det her forkert, du har lavet det her forkert. Og det kan bare vælte ind over en. Og her for 14 dage siden, der lå jeg var ret nede inden for sofaen. Jeg var virkelig godt i knæ, det var jeg altså. Og det har jeg lyst til at dele, fordi det er ikke så tit, det sker. Men jeg var virkelig ked af det. Jeg var så ked af det. Jeg havde virkelig lyst til at spille på, er det her, jeg skal være, Gud? Jeg troede, det var det her arbejde, jeg skulle have. Jeg troede, det var det her, jeg skulle, Gud. Men nu er jeg her, og det hele det sejler bare. Og så lå jeg og var lidt ked af det. Brokkede mig lidt til min kone også. Og brokkede mig også, det sagde jeg ikke højt, men brokkede mig også valgt til Gud, fordi jeg synes, det var faktisk mega træls det hele. Og det der så sker, det er, at jeg havde også lyst til, om sangen den lige siger, jeg havde lyst til at skjule mig i Gud. Jeg havde lyst til at Gud han skulle være stærk. Der var jeg jo svag. Og det var han også. Men det tog noget tid. Og jeg lå virkelig, at jeg havde det skidt og sådan noget. Men der var jeg gav op til sidst på at holde på min egen, altså holde på min egen problemstilling. Der var jeg gav op, kom Gud til. Hvor jeg gav op på at have og kræve min ret til at være ked af det, og kræve min ret til at være at have et problem. Altså, fordi i virkeligheden, så kræver jeg, altså, hvis jeg gav slip på det, så kunne jeg gå på arbejde. Hvis jeg blev ved med at have det, så kunne jeg ikke være kommet ud af døren, kan man sige. Så jeg gav slip på det, og jeg gav op for mine egne problemer, og der kunne Gud så komme til. Så der er nogle ting, nemlig vi er nødt til at komme igennem. Vi kan ikke komme rundt om, men vi er nødt til at komme igennem det der øjeblik. Og der kan vi lade Gud komme til at hjælpe os. Ja. Jeg vil godt læse lidt videre.
Simeon og Anna hedder det næste stykke. Vi læser bare videre fra 22. Da deres renselsesdage i henhold til Moseloven var gået, tog de ham med op til Jerusalem for at bære ham frem for Herren, som der står skrevet i Herrens lov. Alt det første af mandkøn, der kommer ud af moderlivet, skal helliges Herren. Og for at bringe offer, sådan som der det er foreskrevet i Herrens lov, et par turleduer eller to duehunger. I Jerusalem var der en mand ved navn Simeon. Han var retfærdig og from og ventede Israels røst. Helligånden var over ham, og den var åbenbart for ham. Og den havde åbenbart for ham, at han ikke skulle se døden, før han havde set Herrens salvede. Skyndet af ånden kom han til templet. Og det her vender vi lige tilbage til, det der med at komme til templet. Og da forældrene kom ind med barnet, Jesus, for at gøre med ham, som der var sædvane for loven, tog han barnet i sine arme og lovpriste Gud. Herre, nu lader du din tjener gå bort med fred efter dit ord, for mine øjne har set din frelse, som du har forberedt for alle folk. Et lys til åbenbaring for hedningerne og en herlighed for dit folk Israel. Hans far og mor undrede sig over det, der blev sagt om ham, og Simeon velsignede dem og sagde til Maria, hans mor, se, dette barn er bestemt til fald og oprejsning for mange i Israel. Og til at være et tegn, som modsiges, ja, også din egen sjæl skal lidt svært at gennemtrænge, for at mange hjertes tanker kan komme for en dag. Og jeg tænker, der har han jo nok set Jesus død på korset, og en moders hjerte gå i stykker. Det kan også være, at det betyder, at selv Maria, hun er nødt til at bringe alle sine, sin hjertes tanke frem for Jesus. Og nogle af dem er man nødt til at give til Jesus sit smerte. Så man kan jo lægge mange ting i det. Der var også en profet inde ved navn Anna, en datter af Fanuel, af Asos stamme. Hun var højt oppe i årene. Som ung jomfru var hun blevet gift, og havde levet 7 år med sin mand, og hun var nu en enke på 84. Hun forlod aldrig templet, men tjente Gud nat og dag med fast og bøn. Hun trådte frem i samme stund, priste Gud og talte om barn til alle, der ventede i Jerusalems forløsning. Da de havde udført alt i overensstemmelse med Herrens lov, vendte de tilbage til Galilea, til deres egen by Nazaret, og drengen voksede op og blev stærk og fyldt med visdom, og Guds nåde var over ham. Der er noget helt specielt ved julen og ved Jesus. Man kan faktisk godt kombinere de to. Det er ikke bare at blive Jesus født, men han bringer også en gave til os. Og jeg tænker, vi lige skal åbne for at se, hvad det er, han kommer med Jesus. Han kommer med noget helt specielt, nemlig. Hvad? Man må ikke mærke, om det er en blød pakke, eller... Ja, jeg ryster den her. Ja, det er godt nok... Det er sådan, jeg pakker gaver op. Nå, okay. Yes. Hvad er det for en gave, Jesus han kommer med? Han kommer med frelsen. Men der er en gave, som er... Hvad skal vi sige? Imellem dig og Jesus og frelsen. Han kommer med Helligånden. Jesus, livets kilde. Og det vil jeg godt lige læse lidt om. Lige kort, inden vi springer videre til det, vi faktisk skal tale om i dag. Så jeg synes, det er rigtig vigtigt at pege på. Jesus, livets kilde. Og der læser jeg hurtigt her fra Johannes brevet 4. Og jeg læser bare noget af det. Fra 9 til 15. Den samaritanske kvinde sagde til ham, hvordan kan du en jøde bede mig, en samaritansk kvinde, om noget at drikke? Jøden vil nemlig ikke have med samaritaner at gøre. Jesus svarede hende, hvis du kendte Guds gave og vidste, hvem det er, der siger til dig, giv mig noget at drikke, så ville du have bedt ham, og han ville have givet dig levende vand. Kvinden sagde til ham, herre, du har ingen spand, og brønden er dyb. Hvor får du så levende vand fra? Du er vel ikke større end vor fader Jakob, som gav os brønden og selv drak af den, ligesom hans sønner og hans skræg. Jesus svarede hende, enhver, som drikker af dette vand, skal tørste igen. Men den, der drikker af det vand, jeg vil give ham, skal aldrig i evighed tørste.
Det vand, jeg vil give ham, skal i ham blive en kilde, som vander med, som vælder med vand til evigt liv. Kvinden sagde til ham, herre, giv mig det vand, så jeg ikke skal tørste og gå herud og hente vand. Amen. En kilde til evigt liv. Jeg tager lige noget. Sol. Så Jesus, han kommer med en kilde til evigt liv med Helligånden. Og jeg fandt det rigtig godt sted, jeg vil læse for jer lige om lidt. Jeg læste før i, jeg læste lige før, at, hvad hedder det, Simon han skyndte af ånden, kom han til templet. Og vi skal læse om templet i Jerusalem lige om lidt. Fordi Helligånden, det der får man til at træne i hende, det er fordi, at Gud og Jesus og Helligånden er den samme. Den samme ånd og ting, der er i dem. Og Helligånden, den var der også, eller Guds ånd, den var der også i det gamle testamente. Og der er en rigtig god beskrivelse, vi lige skal læse fra Ezekiel. Nu skal jeg lige slappe med. Ezekiels bog 47. Og det er 1-12. Fordi vi skal læse lidt om, hvad det er, Helligånden den kan. Hvad det er, livets kilde kan. Og hvad det er, Jesus han kan i os. Vi kan godt være svært ved at begribe, hvad det er, den kan i os. Det her, det er lidt senere. Ezekiel, han har nogle åbenbaringer. Og han har også en åbenbaring om, at Herren vender tilbage til templet. Det kan godt være, at jeg lige læser det først. Jeg læser lige 43:1-7 først. Herren vender tilbage til templet. 43:1-7, undskyld. Og så læser jeg 47 bagefter. Han førte mig hen til porten, som vender mod øst, og se, Israels Gud, herlighed, kom fra øst, og lyden var som lyden af vældige vande, og jorden lyste ved hans herlighed. Synet jeg så, var det syn, var som det syn, jeg så, da han kom for at ødelægge byen, og synerne var som det syn, jeg så ved floden Kibar, og jeg kastede mig ned. Og Herrens herlighed kom ind i templet gennem porten, som vendte mod øst. Ånden løftede mig op og bragte mig ind i den indre forgård, og Herrens herlighed fyldte templet, og jeg hørte en tale til mig fra templet, mens manden stod ved siden af mig. Han sagde til mig, menneske, dette er det sted, hvor min trone skal stå og mine fødder hvile. Her vil jeg bo iblandt israeliterne til evig tid. Og jeg tænker, i det gamle testamente, der var det i Jerusalem, hvor Herren ville bo til evig tid. I det nye testamente, der er det Jesus, Herren vil bo til evig tid. Det er ham, der er frelse ved. Og hvis vi læser om templet i det gamle testamente, så er der i 47, den hedder Tempelkilden i mig. Han førte mig tilbage til templets døre, der vældede vand ud under templets tærskel imod øst. For templet vendte mod øst, og vandet løb ned mod syd langs med templet syd for alteret. Så førte han mig ud igennem nordporten, og udenfor førte han mig rundt til østporten, og der ristlede vandet frem fra sydsiden. Da manden gik ud mod øst, havde han målesnor i hånden. Han målte 1000 alen og lod mig gå igennem vandet, der nåede mig til anklerne. Han målte igen 1000 alen og lod mig gå igennem vandet, der nåede mig til knæerne. Han målte igen 1000 alen og lod mig gå igennem vandet, der nåede mig til hofterne. Han målte igen 1000 alen, og nu var det en strøm, jeg ikke kunne gå igennem, for vandet var så dybt, at man ikke måtte svømme. Det var en strøm, man ikke kunne gå igennem. Han sagde til mig, menneske, har du set det? Og så følte han mig tilbage til bredden af strømmen. Da jeg kom tilbage, var der mange træer på begge bredder af strømmen. Han sagde til mig, dette vand løber ud i landskabet mod øst og ned i Araber, lavningen. Og det når til havet med det bittersalte vand, og det er det døde hav. Når vandet bliver sundt, og det når til havet med det bittersalte vand, så vandet bliver sundt. Alle levende væsener, som brænder, skal kunne leve overalt, hvor strømmen kommer, og der skal være en mængde fisk. For når dette vand kommer derhen, bliver vandet sundt, og overalt, hvor strømmen kommer, bliver der liv, står der. Overalt, hvor strømmen kommer, bliver der liv. Og det er Helligånden også et kendetegn på. Over alt, hvor Helligånden den kommer, der vil der være liv. Og så står der videre.
Der skal stå fiskere langs den fra en gedi til en eklæn, og der skal være tørplads for deres net. En mængde fisk skal der være af de arter, som findes i det store hav. Men sumpene og dampene bliver ikke gjort sunde, de skal bruges til saltudvinding. På begge bredder af strømmen vokser alle slags frugttræer, hvis blade ikke visner, og hvis frugt ikke slipper op. De bærer nye frugter hver måned. Det lyder også lidt som helligånden. Prøv at høre, den der har helligånden, han skal bære ny frugt hver måned. Så hvis du på et tidspunkt er løbet tør, så stol på Herren, og du vil også komme til at bære ny frugt igen. Igen og igen. Står også, at man nu det her, for vandet vil komme, når de bærer nye frugter hver måned. For vandet til dem kommer fra helligdommen. Deres frugt tjener til føde, og deres blade til lægedom. Evigt liv og hellig vand. En af de ting, der specielt står i den her, det er, at sumpene og dampene, eller dammene, bliver ikke gjort sunde, de skal bruges til saltudvinding. Og det salt, der er i vores liv, der hvor der ikke lige kommer nogen vinding til at starte med, det kan Gud også bruge. Han bruger alt i dig til at tjene ham. Så der hvor du er svag, det kan han gøre stærk. Der hvor du oplever modgang, det kan han også bruge. Men specielt det her, når det her vand her, det kommer, så bliver vandet sundt. Ting bliver sunde i dit liv, når det kommer i dig, det her hellige vand her. Så hvis man skulle fortælle en historie her, så er når Jesus han kommer, det lille barn her, når Jesus bliver født, så har han Helligånden med sig. Og vi får Helligånden, når han går bort. Han giver os bare adgang til den Helligånd, der er, kan man sige. Den er ikke ny på nogen måde. Jeg har her skrevet fra Jesus til Helligånden, og fra Helligånden til liv, og fra liv til Jesus. Og der står noget med evigt liv. Det her levende vand, det skal give evigt liv. Hvordan ser et evigt liv ud på jorden? Har I tænkt over det? Nej, fordi vi skal jo i himlen og have et evigt liv. Ja, men hvordan ser et liv ud på jorden? Og det lå jeg også og spekulerede på her på 14 dage siden, fordi jeg tænkte, det kan simpelthen ikke være det her. Det her kan simpelthen ikke være det. Mig i knæ og sådan noget. Men det er jo også en del af det. Men jeg tror, at liv på jorden handler om, at Jesus kommer til udtryk i os, igennem os. Og der kan du så tage det eller kigge tilbage fra det af. Du kan tage det udtryk, Jesus han har i dig, og så kan du se, jamen har jeg liv? Har jeg sagt Jesus til nogen? Hvis jeg ikke har sagt Jesus til nogen, hvis jeg ikke har udtrykt kærlige handlinger, tålmodighed, venlighed, så har jeg ikke åndens frugt i mig. Så har jeg ikke Jesus i mig. Livet er ikke i mig, hvis jeg ikke på en eller anden måde kreerer eller skaber noget, der peger på Jesus. Hvis jeg ikke siger det, hvis jeg ikke gør det, hvis jeg ikke handler på det, så har jeg ikke et evigt liv i mig, kan man sige. Jeg har ikke Helligånden i mig, hvis det ikke kommer til udtryk på en eller anden måde. Og det kan være, det er nok så lille. Det kan være, at du siger hej til en, der har brug for det. Altså, selv den mindste gerning af Jesu liv i dig. Så jeg siger ikke, at vi skal rejse til Sydafrika alle sammen og prædike. Men jeg siger, at der skal være en frugt i dig, der peger på Jesus. Jeg stod op i... vi var på juletur her lørdag, lige hurtigt. Og så var vi oppe i Storcenteret, eller hvad hedder det her center oppe i, hvad hedder det? Holstebro Center. Og der tog jeg den, jeg købte den her en, Blindes Jul. Det er ikke en reklame eller noget. Men han stod, der var ikke nogen, der ville snakke med ham. Og han lignede en, der stod og solgte hus forbi faktisk. Det skal selvfølgelig ikke være imod ham eller noget. Men det her med, at vi tager os tid til at se, hvad der er. Og jeg blev faktisk lidt nysgerrig over, hvad der står i den. Så jeg købte den ikke bare for lige at... der ikke var nogen, der købte ham. Købte ham, fordi jeg var nysgerrig efter, hvad det er. Nogle gange, så skal vi bliver nødt til at række ud for det, der ligesom bliver vist os, og de muligheder, vi har
for at ligesom at gøre et eller andet. Og den tager jeg bare lige med for at lige vise et eller andet. Julen handler ikke om gaverne, men det er en gave. Julen er en gave til os. Jesus er en gave til os. Det handler heller ikke om mennesker eller maden, men der er mennesker, der har brug for andre mennesker, og der er mennesker, der har brug for mad. Julen handler om det udtryk, vi bringer frem i lyset. Den måde, vi vælger at pege på Jesus på. Da jeg var lille, havde jeg stor fornøjelse af at sætte i kirken juleaften. Vi var altid over at synge. Og jeg ved, de andre i skolen, de synes, det var til grin. Der var ikke nogen, der synes det var sjovt at tage over i kirken og synge. Men jeg synes faktisk, det var rigtig hyggeligt. Og så skulle man, jeg kan ikke engang huske det nu, men vi skulle synge i kirken. Og så, når der var de her pauser, så skulle vi synge med på koret, da vi skulle synge de her et eller andet ære af herren og sådan nogle forskellige ting. Og det synes jeg også var mega hyggeligt, og det lød mega godt. Så det er de små ting, der peger på Jesus. Og det kan man så tage med sig, og det bliver ved med at være i. Juleevangeliet, for at komme tilbage til det. Skal vi slutte her lige om lidt? Det er ikke så langt. Juleevangeliet er ikke en historie, der går rundt om ting. Det er en historie, der bærer igennem. Det er Jesus' historie. Det er en historie, der gør de mørke dage lidt lysere. Amen. Det er en historie, der ligger op til kærlighed og til frelse. Og til altså medmenneskelighed. Det er bare en tid, der ligesom siger, at vi er nødt til at bremse lidt op og kigge på, hvad vi laver. Og det synes jeg, det er værd at tænke over. Og så skal vi slutte med at læse fra Matthæus evangeliet 3, 13-17. Det synes jeg, det er mega passende at slutte der. Jesu dåb hedder det i min bibel. Matthæus evangeliet 3, 13. Der kommer Jesus fra Galilea til Johannes ved Jordan for at blive døbt af ham. Men Johannes vil hindre ham i det og sagde, jeg trænger til at blive døbt af dig, og du kommer til mig. Men Jesus svarede ham, lad det nu ske, for således bør vi opfylde alt retfærdighed, så føjede han ham. Men da Jesus var døbt, steg han op fra vandet og se, himlene åbnede sig over ham, og han så Guds ånd dale ned ligesom en due og komme over sig. Og der lød en røst fra himlen, det er min elskede søn. I ham har jeg fundet velbehag. Og det kan ikke være større end det. Det er der, vi er. Det gad jeg godt sige meget mere. I ham har jeg fundet velbehag. Og det er også en mulighed for, at vi kan gøre det i julen. At det handler ikke om gaverne. Det handler ikke om manden. Det handler ikke om menneskerne. Men det handler om Jesus. Og i ham har jeg fundet velbehag. Amen. Yes.